Hej, jeg kommer fra Peacemaker. Jeg er så mange blevet opfordret til at lave en video om, hvordan man skal forholde sig i de her børnesager. Og jeg koncentrerer mig meget om de her parbrud, fordi det er faktisk dem, der fører videre til anbringelse i mange tilfælde. Men det er faktisk det samme, man skal gøre i begge typer sager. I parbrudene, der skal man tænke på, at hvis man er udsat for det her med, at den anden er stukket af med børnene, og man bliver udsat for alle de her påstande om vold osv., så det første man skal, det er faktisk at sætte sig på sine hænder og stikke hovedet ned i en spand koldt vand, og så skal man begynde at undersøge, hvad det her drejer sig om. Fordi det, der er menneskeligt naturligt, det er faktisk også med til at forværre din sag. Det er meget psykologisk opbygget, de her beskidte metoder. Og der, hvor du skal tænke, det er, at det, de fleste tænker, det er, jeg skal have fat i en advokat. Det er nemlig det, den her metode bygger på. Fordi så ryger man ind i denne her metode og ind i systemets spil. Og en advokat, det du tænker på, det er, når du ringer til en advokat, så vil den her advokat også altid sige, det lyder frygteligt det der, nu skal jeg nok hjælpe dig. Og så starter kasseapparatet. Og jo længere tid at sagen kører, jo flere penge tjener advokaten, både fra systemets side, men også fra din side. Så der, hvor du skal gå ind og tænke, det er, der kan komme brug for en advokat, som det nuværende system er, men vent med det, fordi at advokaten er ikke den, der går ind og løser de her sager. Og jo længere tid konflikten er der, jo mere vil dine børn blive ødelagt. Fordi den forælder, der lader sig lokke til, hvis den forælder tager beslutning om et parbrud, og så får at vide, du skal bare spille udsat og sætte dig ind på et krisecenter, så får du børnene. Ja, det er desværre også rigtigt, som systemet foregår i dag. Fordi systemet i dag belønner den, der skaber konflikten med bopæl og så videre, men det er en kort frist. Fordi hvis du lader dig lokke som forælder til at sætte dig ind på et krisecenter og påstå, jeg er så udsat, efter de her metoder, 1, 3, 5 år efter, så vil dine børn være så ødelagt. Skaden starter allerede fra det øjeblik, du stikker af med børnene. Men 1, 3, 5 år efter, så vil dine børns skader være så synlige, at det fører videre til en anbringelse i langt de fleste sager. Og hvem har så egentlig vundet? Det har du ikke. Det har den anden forælder ikke. Og det har børnene slet ikke. Børnene, de vil være ødelagt for livet. De eneste vindere, der er, det er faktisk den offentlige sektor, plus de her andre aktører med krisecenter, advokater og psykologer osv. Fordi at de får en masse arbejde ud af en sag, som ikke er en sag. Det er lidt frygteligt, at de her sager bygger på løgne, og vi har desværre et system, der spiller med på løgne, fordi at det giver dem arbejde, og det giver dem mulighed for at flytte rundt på udligningsmidler og refusionsmidler og så videre. Ikke? Altså det er faktisk snyd, det systemet laver. Men som systemet er i dag, så skal du, hvis du ryger ind i sådan en sag, sætte dig på dine hænder, stik hovedet i en spand koldt vand, se en masse af de videoer, som Peacemaker har lavet, for det giver en meget god forklaring. Men er du i tvivl, så giv et ring, fordi at vi går ind og hjælper. Vi hjælper ikke dig, vi hjælper dine børn. Fordi børn skal ikke ødelægges af, at systemet manipulerer jer to forældre ud i en kæmpe konflikt, som de kan bruge til at stikke deres sugerør ned i offentlige kasser og i din tegnbog. Så er du i tvivl, så ringer du eller skriver du. Og det er meget, meget vigtigt, at du ikke lader dig køre med på de her metoder, fordi det er meget menneskeligt, at når den ene forælder stikker af med børnene og påstår vold og alle de her ting, så den anden forælder, det er jo meget naturligt, at den anden forælder tænker, jeg skal have fat i en advokat, og så ryger den forælder fuldstændig op i det røde felt, fordi der er ingen, der bryder sig om at blive påstået ved at voldelig eller andre ting. Samtidig ryger man ned i en dyb depression, fordi børnene fra den ene dag til den anden er væk. Det er rigtig, rigtig psykisk hårdt at stå i.
Og det er lidt derfor, at vi i Peacemaker arbejder på at få stoppet det her. Så sent som i går var vi til møde på Christiansborg med Socialudvalget. Og vi arbejder løbende på at få stoppet det her. Fordi vi er løbende nødt til at få systemet ændret, så at børn ikke bliver ødelagt. Det kan ikke være rigtigt, at der er penge i at ødelægge børn i parbrud, for at få dem ud i en anbringelse. Det lyder lidt omsonst, fordi mange tænker, at det offentlige skal spare så mange penge. Men det man skal tænke på, det er jo, når Christiansborg eller kommunerne eller forvaltningerne bruger en masse penge, så er det jo ikke deres penge. I bund og grund, så bruger de jo andres penge. Plus det, at når de bruger alt for mange penge, så er det jo stadigvæk dig, der betaler, fordi så hæver de skatter og afgifter. For Peacemaker er held til at få rettet op på børneområdet, så alle de her beskidte knep ikke bruges, så vil det kunne give mærkbare besparelser i den offentlige forvaltning. Så mange besparelser, så det faktisk kan give store skattelettelser. Men det er dig og børnene, der betaler prisen for det, der sker i øjeblikket. Og det kan vi ikke have. Men som sagt, står du i en sag, og du er meget, meget i tvivl. Det er ekstremt kompliceret, det der sker, og de her metoder, de er ekstremt psykologisk opbygget. Altså, jeg må ærligt indrømme, ikke, med sans for psykologi, så er jeg imponeret over, hvor snedigt det her skam er bygget op, og hvor stor en nepotisme og faktisk korruption, der er imellem alle de her offentlige forvaltninger og tilknyttede anden aktører. Hvor stor en magt af krisecenter har. Man kan jo se, at de har fået presset igennem, at jeg er psykisk vold, jeg har været udsat for psykisk vold, og det er jo kun fordi i dag, der er så mange sager. Det eneste, de behøver at påstå, det er, jeg har været udsat for psykisk vold. Men det kan jo alle jo påstå. Fordi er det psykisk vold, at man ikke har trykker tandpastatuben midt på, eller slår toiletbrættet ned. Derfor så kan alle påstå et eller andet, der gør, at de spiller udsatte. Og det er det, vi skal have stoppet. Vi har brug for, at der virkelig bliver undersøgt, hvad der sker i de her sager. Og det er ikke for forældrenes skyld alene, det er også især for børnene. Fordi det er børnene, der betaler prisen. De er slet ikke psykisk rustet til at gennemgå de her sager. De vil blive ødelagt for livet. De vil have ar i sjælen resten af deres liv. Og det kan ikke være rigtigt, at man som forældre ikke tænker på sine egne børn. Jeg håber lidt, at den her video giver jer lidt indsigt i, hvad I skal gøre, og hvad I absolut ikke skal gøre. Fordi man skal ikke ødelægge sine egne børn, bare for at tro, at man vinder et parbrud. Fordi man vinder ikke. Børnene ødelægges, og mange ender i en anbringelse. Og vil du udsætte dine egne børn for det? Tænk dig om. God dag derude.